Det her kortspil, det er et fantastisk hjælpemiddel. Der er så mange muligheder med det. Prøv lige at se en gang. Du kan prøve at finde de fire S'er. Der ligger spejl S. Og her ligger hjerte S. Her har vi klør S. Og her har vi ruder S. Hvis man så skal finde de fire S'er, så er det eneste, man behøver at gøre, det er sådan, så har man de fire S'er. Og det er bare en af mulighederne med det her kortspil, som er stripperkort.